Du lytter til en podcast fra Stemmer fra Ådalen, det originale medie om OB. Udsendelsen er bragt i samarbejde med Albani og Nordfyns Bank. Velkommen til en særlig udgave af Stemmer fra Ådalen. Den er optaget på Nature Energy Park i forbindelse med et arrangement for sæsonkortholdere. Som nævnt er udsendelsen bragt i samarbejde med Albani og Nordfyns Bank. Albani har været med siden 2018 her i Stemmer fra Ådalen og har masser af gode sager på hylderne. Husk at holde øje med Albani, når du køber drikkevarer til din weekend. Nordfyns Bank, de er med her i 2023, når vi taler om transfers og trup. Og du kan blive kontaktet af Nordfyns Bank, hvis du vil have et gratis tjek af din økonomi. Det foregår sådan, at du inde på obstemmer.dk finder det link, der fører dig videre til en kontaktformular. Udfylder du den, så kontakter Nordfyns Bank dig med et uforpligtende møde. Jo flere der skriver sig op, desto flere penge kommer der til Stemmer for Ådalen, og dermed kan man altså dyrke den cirkulære OB-økonomi ved at lade Nordfyns Bank kontakte sig. Ind på obstemmer.dk og find linket. Og så er der kun tilbage at sige tak, fordi du lytter med. Og god fornøjelse med udsendelsen. Jamen, altså, man skal tro på sine egne evner, ikke? Og man skal tro på de muligheder. Altså, vi skal tro på, at vi har mulighederne for at få et godt resultat. Ikke? Det er det, det handler om. Om man så tror på, at man vinder 2-0 eller spiller 1-1 eller sådan noget, det er sådan set bedøvende ligegyldigt. Ikke? Man skal bare tro på sagen som sådan, ikke? Og dermed kan jeg sige velkommen til en særlig udgave af Stemmer for Ådalens podcast, som vi optager her på stadion. I Odense. Jeg tror stadigvæk, det hedder Nature Energy Park. Det tror jeg også. Og det gør vi i forlængelse af det her arrangement på sæsonkortholder, der har været her til aften. Og ifølge planen, så skulle det her arrangement jo slutte om 10 minutter. Men vi har fået lov at snakke i en halv time, tre kvarter. Og så ved vi, at det bliver 50 minutter. Ikke også, Thomas? Det plejer det. Ja. Mit navn det er Martin Davidsen, og jeg sidder her med Thomas Dalstykke, som vi lige fik hils på. Det er en af Stemmer for Ådalens faste eksperter. Og du har jo fulgt OB i mange år, og ofte med trænerbriller på, trænerkasket på. Fordi du har jo også din store interesse for de taktiske elementer i spillet. Jeg læner mig lidt op af dig, når vi skal tale med de to her i dag, fordi jeg er jo kun U8-træner i Nyborg. Og selvom fodbolddirektøren også er U8-træner, så har du i hvert fald taget flere trænerkurser end mig og kan assistere lidt her. Jeg skal gøre mit bedste. Thomas, inden vi lige byder velkommen til de to, vi skal tale med, så har vi jo siddet her i 2 timer og hørt på en masse ting fra OB. Hvad hæftede du dig særligt ved? Jamen, overordnet så vil jeg sige åbenheden. Det der med, at det bliver så konkret, hvor Frank han siger, jamen, vi har truffet de her valg. Man kunne godt gøre det anderledes, men vi har truffet de her valg, og vi er nødt til at dygtiggøre os inden for de valg, vi har truffet. Og så viser det med videoklip, hvad det er for nogle valg, man har truffet, og argumenterer for, hvorfor det er hensigtsmæssigt for OB. Så det er jo sådan en af de ting, som jeg synes, det her giver. Og så har vi set en scouting-rapport lavet sådan, efter Mentea er kommet til OB, på Mentea som et eksempel på, hvordan OB arbejder med rekruttering. Så på den måde har det været meget, den der sportslige side af det har været meget fascinerende. Meget enig. Der er jo mange interessante perspektiver. Vi skal prøve at få kogt det her ned til de her små tre kvarterer, som vi kan give videre til vores lyttere. Hvis der skulle være nogen her i salen, der ikke kender sig for Stemmer for Ådalen, så er det jo den her podcast, vi optager et par gange om ugen om OB. Vi taler om det hele, både det på og uden for banen. Så ind i jeres podcast-app og find Stemmer for Ådalen, og husk at sige det til jeres venner også. Jeg kunne da mærke til, at OB har 55.000 likes på Facebook. Vi har lige knap 3.000, så få lige de sidste 250.000 med. Det vil vi glade for. Så kan vi også få nogle flere sponsorer med på programmet. Nå, vi skal tale med OB's 2/3 af OB's trænertrio. Nemlig Andreas Alm og Frank Hjortebjerg. 2/4, vel? Ja, det er jo det. Der Andreas er jo blev ved med 2/8, for der er jo også en transitionstræner og en Thomas Helve og alle mulige andre. Men i hvert fald har vi Andreas Alm og Frank Hjortebjerg på scenen her. Tak fordi I vil være med. Selvfølgelig. Tak. OB har inviteret os til at lave podcast her, fordi de gerne vil udfordre os og gå mere dybt med de her ting, vi har fået præsenteret i aften. Og vi har kun haft det krav, vi vil stille alle de spørgsmål, vi nu vil, og det er alle indforstået med, så Vi håber, at vi kan komme med nogle uddybende spørgsmål her. Der er mange ting, der påvirker, om et hold får succes. Kvalitet i truppen, træningsforhold, det mentale, det fysiske, alle mulige andre parametre. Så Andreas,
hvor vigtig er spillestil for et fodboldhold? Du har jo altid en spillestil. Sen kan du ju arbeta med den på. Hvis vi ikke hade en spillestil så hade vi oavsett en still. Så det är viktigt. En god spillestil, en god måte att bygga både filosofi, ideologi måske, fysik. Vi talar, när Frank visar bilder så blir det väldigt tydligt att det är taktiskt. Men mycket av det som vi som också prövar att göra kräver en god del fysik för att kunna vara att det ska vara möjligt. Så att det är många ting. Jag kan gott lida det. Det är också en sån en ram som också kan skapa en identitet för dig själv när du är tränare men också som du kan integrera med klubben som du är i. Mm. Och inte minst så är det ett gott språk. Jag kan inte säga att det är ett spillestilspråk men ett gott språk för oss i tränarteam. Och vad tid talar ni om det? Alltså vad tid är spillestil ett tema på dagsordningen när ni har möter i tränargruppen? Ja, när är det icke det? Men är det icke det? Det är ja. Allt. Ja, särskilt i uppstarten som här så blir det väldigt fokus på det. Att man, var är vi? Vart ska vi? Hur tränar vi på det idag? Vilken periodisering har vi taktiskt, fysiskt, allt? Så att jag syns att det är mycket fokus på det. Och Frank, nu får du en utaknemlig uppgave, för det var, och det är ju nedkåret det du har stått och talat om här, men kan du sätta några ord på, vad för några principer, der är de väsentligaste i OB's spillestil? Jamen, det kan jeg godt. Der er jo noget af det, som jeg også berørte i aften, det her med, at vi gerne vil tage noget initiativ. Og jeg tror ikke, du finder ret mange fodboldhold, der siger, at de ikke vil det. Men hver hold har jo deres egen måde at gøre det på. Og man kan sige, uden bold vil vi gerne, vi kalder det tidligt i pres, så tidligt som muligt, at vi kan sætte pres på boldholderen, så vil vi gerne det. Det er ikke et bestemt sted på banen, eller en bestemt spiller, der skal gøre det, men den første, som kan. Så det er en af tingene. Vi vil gerne forsvare os i relation til hinanden og til bolden, først og fremmest. Og dermed et fravalg af, hvor de andre positionerer sig hen, og hvor modstanderen vælger at gøre. Det er en måde, at vi prøver at tage noget initiativ rent defensivt. Offensivt handler det meget om for os at kunne have et centreret angrebsspil, hvor vi tvinger modstanderen til at forholde sig til, at vi har en god håndfuld spillere inde centralt i banen, og derinde, hvor det oftest vil gøre ondt på modstandernes organisation. Det er der nogle fordele ved, det er der nogle ulemper ved, men det er i hvert fald en stor del af vores offensivspil. Og så vil vi også rigtig gerne kunne styre nogle omstillinger, både når vi lige har mistet den, og når vi lige har vundet den, på en måde, som er energisk, som er mod bolden eller mod målet, og som er med fart, og som er kollektivt. Og igen, som er meget i relation til vores egne positioner, vores medspillere og bolden, og lidt mindre i relation til modstandernes positioner. Det var den virkelig hurtige udgave. Ja, men det er som jeg så sagde jo, og skiftede en hel masse, mens Frank havde præsentationen og tidligere på aftenen her, og vi har også haft mange samtaler om de her ting i løbet af det seneste halve års tid, når vi har optaget vores podcast. Mm-hmm. Er der noget, du vil lige forlængelse af det, som Frank siger her, de vil jo gerne dominere med bold, som jeg forstod dit oplæg. Altså det skal være, I vil gerne have bolden og jeres besiddelse, men vi vil også gerne spille hurtigt og direkte. Mm. Er det ikke også sådan, altså, at man skal, hvis der er mulighed for det, så skal spillet hurtigt flyttes igennem kæderne for faktisk at komme frem til en afslutning. Altså det er ikke sådan bold for at have bolden i lange perioder, det er bold for at komme frem og kunne score mål. Er det rigtigt forstået? Ja, altså det er det jo for alle hold. Det er jo målene, det handler om. Man kan sige, det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne dominere det fra et centralt udgangspunkt i banen. Hvis man skal, det er jo altid godt at sådan sammenligne sig med andre hold, kan man sige, for at sige, hvad gør vi så ikke? Og der vil der være andre hold, som har et mere bredere udgangspunkt, som måske flytter spillet mere fra side til side, og ikke spiller lige så meget ind imellem, som vi i hvert fald gerne vil, når vi lykkes med nogle af de ting, som vi allerhelst vil. Så handler det jo altid om at score mål så hurtigt som muligt. Så hvis vi kan gøre det på én aflevering, og det er bare Martin, der skal spille Sabi nede bagved, og så han ligger den i kassen, så er han hjertelig velkommen til det. Og så er det jo klart den bedste aflevering. Men vi ved jo godt, at det er jo ikke sådan, det er.
Så er der en måde, vi prøver at styre det offensive spil på. Og vi har ingen intention om at flytte den en ekstra gang til siden, hvis vi kan spille tættere på modstanders mål, på ingen måde. Men det er også bare mere nuanceret end som så. Og det er ikke, at bare fordi vi gerne vil have den med bag modstanderne, at vi så bare kan bestemme og gøre det fra start. Så vi prøver at komme igennem det med at have et overtal, typisk centralt i banen, i den centrale zone, og så har vi nogle muligheder for at skabe chancer derfra. Men er det ikke også en meget svær måde at vi score mål på, for der er jo også mange forsvarsspillere inde i det område der. Altså, vi taler jo tit om, at vi synes, I har svært ved at skabe de her chancer her, fordi I har svært ved at bryde igennem modstanderen. Er det... Jeg tror, at de fleste mål scorer centralt, da. Ja. Uanset alt. Jo. For bollen skal dit til sidst. Sen er jo måten bare, om du kommer dit. Hvis du måske er det någon som spiller lite bredare og har lite fler kombinationer eller inlägg på före de skårer. Men till sist så är vi på samma plats som alla andra håll när vi skårar målen. Det är som en zon där många gånger. Så att, ja. Jag vill bara säga det till Frank också. Vi hade en session, träning här i ON där jag fick stå som bakom sexorna när vi hade, och så hade vi en frontfyrer, två kanter, en nior och en tior. Och jag syns många gånger det viktigaste är att spelaren ser framåt. Så att visst du inte ser framåt, då ser möjligheten framåt direkt. Första tanken ska vara framåt. Visst han inte har det, så syns det att vi blir blinda. Visst du ser framåt och sen inte träffar det valget och väljer något annat, så syns det att det är fint nog. Men vi kan inte vara blinda, utan vi måste ha det, för hvis du ikke ser direkt framåt, så kommer du ikke ha möjlighet till att se först brett och sen centralt, för då är det lucket. Så att hela tiden se möjligheten att spela mot motståndarens mål, men också träffa valvis. Ah, det där är lite för stor risiko, eller vi tränger inte det precis nu, så att man får en rytm i det. Men vi ska vara klar till att spela framåt, hvis det ger oss en målchans och ett mål framförallt. Og jeg ved, fodboldtræner siger jo, at man er aldrig færdig. Man er aldrig færdig med. Man har aldrig den perfekte kamp, eller det perfekte, jo måske den perfekte træning, men man kan jo altid udvikle sit hold og udvikle sit spil. Kan du sige noget om, Andreas, hvor langt er I fra det, I gerne vil? Nej. Nej. Tak for i aften. Nej, men det är det som är så fantastiskt, för att när du flyttar din position, att vi nu lyckas vi med det här, så vill du alltid ha mera. Och sen samtidigt när du lyckas med det, så ser motståndarna att ja, nu är OB god till det här, så stoppar de oss för det. Så är vi tillbaka till ruta ett, och så ska vi finna på något annat för att komma fram. Så att det är ju en dynamik också med vad motståndarna klarar och vad vi önskar i nästa del. Må jeg supplere? Ja, og så har Thomas et spørgsmål bagefter. Ja. Fordi det er jo, altså en af grundene til, som Andreas sagde for et par minutter siden, det med, at vi snakker spillestil hver eneste dag og i alt, hvad vi gør, det er jo også fordi, det er noget, der udvikler sig hele tiden. Altså vi kan jo godt have nogle idéer og nogle tanker, og selvfølgelig har vi det og en base, og frem for alt har klubben en strategi, som vi arbejder under, og som vi tjener til bedste evne. Men vi har også nogle spillere, og vi har altså, nu har vi jo snakket lidt i aften om kunst og om fodbold er kunst og så videre, men det er i hvert fald en kreativ proces. Og i de fleste kreative processer, der ved man ikke altid, hvor man ender hen. Og så kommer der en spiller ind og viser et eller andet, og det kan være en spiller, som har været i OB i 5 år, det kan være en Jeppe Tverskov eller andre, som man tænker, ham kender vi godt, vi ved godt, hvordan han er bedst. Men lige pludselig sætter du ham sammen med Jan Kuba, og så kan det et eller andet i den her situation, og så skal vi da måske til at dyrke det noget mere, og så skal det jo godt være, at vi skal tweake lidt på vores måde at angribe på, eller vores måde at forsvare på, som også betyder, at vi skal jo, det er jo noget, der udvikler sig sammen med spillerne hele tiden. Og det er virkelig en kreativ proces, hvor vi er fælles om det, og det udvikler sig også med det, der foregår med dem, der sidder her i salen ude på banen derude. Der kan godt ske ting, som vi ikke har planlagt, men som vi vælger at dyrke noget mere, eller dykke noget mere ned i, eller som udvikler sig i en retning, som er dum ikke at forfølge. Og der kan også udvikle sig i en retning, hvor vi siger, den vej, den skal vi ikke gå. Fordi det hænger ikke sammen med klubbens strategi, eller det vi gerne vil. Vi er ekstremt organiske. Ja, men det vil sige, at de spillere, der er til rådighed, det har også stor indflydelse på,
hvordan, i hvilken retning I går, altså når der kommer Jan Kubermin til ind, der løber endnu hurtigere end dem, I havde i forvejen, at så dykker I måske det? Absolut. Mere. Ja. Ja, 100%. Jag syns att vi har förändrat vårt dybdespel på många måter med Charlie Jankuba och någon mer som har kommit in som har andra egenskaper, så det syns jag. Mm. Når du hänger lite, Thomas. Ja, och det är fint nok. Det är en lite dubbelt spørgsmål. Så bliver lidt konkret i det. Hvad er det for nogle ting, hvis I kunne sætte lidt ord på, hvad I synes, I lykkedes med, hvor I lige føler, at nu er der en base? I taler om det her med den dårlige start, og så kom den her gode periode her efterfølgende. Hvad er det for nogle rent spillemæssige ting, som er sådan blevet forankret på holdet, hvor I har en noget, I kan bygge ud fra og videre på? Det kunne jeg godt tænke mig at høre lidt ord på. Og starte med det defensive, Frank, så kan du beskrive, hvad du synes er. Mm. Jamen, som jeg også berørte lidt i aften, så oplevede vi jo i starten af sæsonen, også i træningskampene, så vi vidste godt, at der nok kom til at ske noget, da Superligaen også startede, at vi var simpelthen for spredte, når vi forsvarede os. Mm. Så vi vil gerne tidligt i pres, men vi skal jo ikke gøre det for enhver pris. Vi skal jo gøre det, fordi vi tror på, at det kan vinde fodboldkampe, både på næste søndag, men også på den lidt længere bane. Der har vi måttet justere nogle ting, så vi forsvarer os mere i fællesskab. Og også nogle gange forsvarer os på en måde, så vi giver os selv noget rum og kan løbe i, når vi vinder bolden. Og der synes jeg, at vi har bevæget os, som sæsonen er skrevet frem, hen et sted, hvor vores defensive base gør, at vi lever i rigtig mange kampe. Vi er ikke så åbne, vi er ikke så sårbare, vi indkasserer ikke lige så meget, som vi gjorde i starten. Og det betyder, at vi ikke altid nødvendigvis det bedste hold, eller klart bedre end modstand, det vil vi gerne være endnu mere. Men der er i hvert fald meget, meget få kampe til sidst, hvor vi kunne sige, at her har vi ingen chance. I starten var der en håndfuld af dem. Sådan var det ikke til sidst. Der har vi flyttet på noget der, og det er blevet mere kollektivt, det er blevet med kortere afstande, det er også bare blevet med en større forståelse for vores principper og vores måde, vi gerne vil forsvare på. Alle de nuancer, der ligger i det, de nye spillere har fundet ind i det og faldet til rette i det og alt det der. Så kort sagt, det defensivt, der er det blevet mere kollektivt, det er mere i fællesskab, og det er med bedre forudsætninger for os at score et mål, når vi har vundet bolden. Hvis vi selv bliver i det defensive 2 sekunder, hvad er det så for nogle ting, som I så skal blive endnu bedre til nu her i januar måned og februar op til turneringsstarten? Altså de bedste hold i næsten alle ligaer, de evner jo, når de vil, at gå op og lægge tryk på modstanderen. Og problemet er, hvis du ikke kan det, og du kommer bagud i en fodboldkamp, så kan det være svært at få initiativet tilbage i kampen. Så vi skal blive bedre til, på vores præmisser, at gå op og tvinge modstanderne til et boldtab, eller til en lang, dårlig aflevering, som de helst ikke vil. Der skal vi lægge på, fordi det andet er på et fornuftigt niveau, og det skal vi fortsætte, og vi skal lægge på konstant, og især her i en opstart. Men hvis man ser tilbage fra de kampe, der er spillet i Superligaen hen imod de kommende, så skal vi især blive bedre på det, fordi det gør, at vi kan få kampen mere over på vores præmisser oftere. Og så, Andreas, vil du sige noget om offensiven? Hvad er det for nogle ting, som ligesom er basen nu, og hvad er det, vi kan udvikle på? En nem måde at sige det på er, at det er bevægelse, både defensivt og offensivt. Hvis vi ser på dem i starten af sæsonen, så synes jeg, at vi havde en pressbevægelse, og så kom en spiller nummer 2, og så var det stopp. Det var ikke synk, og det var ikke så mange, som havde både kraften eller timingen i det vi gör. Nu senare tid syns att det är 1, 2, 3, 4 som pressar, och viss motstånd kommer förbi oss, så kommer den som startar och pressar och den som var nummer 2 tillbaka och pressar igen. Så det blir fler bevegelser. Jag syns att det är samma på det offensiva, att det är ett dybdelöp, det är en bevegelse mer och det är ett dybdelöp till, så det är fler bevegelser i samma angrepp. Hvis vi kommer ut på kant, så blir det ett löp, dybdelöp, bollen kommer ikke, så kommer bollen in centralt, så har du ett nytt löp, eller kanske 2 löp, och så blir det ikke passning, utan går ut på andra kanten, så har du stadigväck flera löp. Så bevegelsen, antalet bevegelse, jag har ikke statistik på det, jag vet inte om vi kan finna det, men antalet bevegelse tror jag är fler, för vi är bättre, och det kan vara bättre fysiskt, taktiskt och allt, tidsammen och alla möjliga ting, men vi är bättre på att ha fler bevegelser offensivt och defensivt. Jeg kunne godt tænke mig at spørge til det her med en tydelig og fast spillestil. Og det stod jo på en af de første slides, du også viste, Frank, det her med, at
vi vil altid gerne have, at man kan genkende det her OB-hold. Tony Hermansen siger jo endda, at man skal kunne spille med bare mave, så kan man se, at det er en OB-spiller. Men hvordan ser I på balancen mellem at have den her tydelige og faste spillestil, kontra at være taktisk fleksible, som jo også er lidt et buzzword i de her år her i fodboldens verden. Men hvordan ser I på det? Altså, vi skal jo have en kerne, vi skal jo have en klubstrategi, hvor spillestilen er et utroligt vigtigt ben, hvor der er nogle kerneområder, som man ikke bare kan afvige fra weekend til weekend. Det er derfor, det hedder en strategi. Så er der taktik, som er den taktiske fleksibilitet. Og der er det jo Andreas og min opgave, og resten af trænerteams opgave, at vælge det på en måde, så det giver mening. Så vi kan ikke bare tage noget, vi aldrig har trænet på, eller noget, som er markant anderledes, end det, vi har gjort tidligere, og så sige, om lige til den her kamp, kunne det være en god idé. Så skal vi i hvert fald virkelig tro på, at vi er djævels gode på træningsbanen, og så gode er vi alligevel ikke. Jeg er i hvert fald ikke. Så den taktiske fleksibilitet skal jo være der, men der er jo nogle overordnede rammer, som vi er nødt til ligesom at holde os inden for, og tro på, at vi bliver dygtigere og dygtigere til. Fordi hvis vi bare skifter fra kamp til kamp, og ikke har en base, ikke har en kerne, som er vores måde at spille på, så vinder vi heller ikke på den lange bane, og heller ikke på den korte bane i øvrigt. Mange gange så låter jo, när vi fotbollstränare talar, så låter det som semantik, det där när det är, om det är taktiskt flexibla, eller om det är spillestil, eller om det är spelsystem och sånt. Så att det kan gå för det. Jag mötte under min tid i AIK, så var Graham Potter, som sen kom till England. Swansea, Brighton och numera i Chelsea. Och inte någon god period i Chelsea precis nu, men han kom till Chelsea för han bedömdes vara i England i Premier League en av de bästa utifrån taktisk flexibilitet i hans håll. Och jag upplever att han hade en spelstil som var ganska fast och tydlig. Okej. Så den finns där, men så någon gång så flyttar en spelare upp i en annan zon, men det var stadigt, deras målsparkar, de spelar allt ut från målman. Allt ut från målman. Och de rekryterade spelare som var inne i spelstilen, de var trygga på bollen, och det var samma, men han hade en annan måte att angripa spelsystem och också det taktiska. Där kan man ju säga att jag syns att vi har samma sätt att se på spillestil, men han har en annan önskan att använda spelsystemet som en del av hans taktiska flexibilitet. Om det är, det måste bli det semantik också, men det är lite så. Men kan man, vi har också någon gång talat om det, Thomas, det här med, kan man se forskel på OB måde at gribe en kamp an på, når de møder, skal vi sige, FC Nordsjælland, som er måske klichéen på det her boldbesiddende hold, gå sådan offensivt, og så det vi i gamle dage i hvert fald forbandt med AC Horsens, som er mere betondefensiv. Hvad tænker du, og kan vi har også snakket om det her med, hvor meget træningen der handler om kampforberedning, hvis du vil tage den herfra og føre det over i et spørgsmål. Ja, det skal jeg nok forsøge. Altså det er jo måske lige trække den lidt længere op. Man har sådan et, når man taler om en spillestil, nogle faste ting, I gerne vil, så er det jo noget, I skal træne på træningsbanen. Og nu er der jo masser af tid til det, fordi I ikke er nogen kampe. I skal ikke møde AC Horsens i Superligaen på søndag, for eksempel. Så I har ikke sådan noget, den der forberedelse til kamp har I ikke lige nu. Så der har I meget til at arbejde med spillestil. Men lige snart vi kommer ind i februar, og turneringen nærmer sig, så bliver der jo 5 ekstremt vigtige kampe for at leve op til målsætningen. Kvæg strategi, ikke? Det her med at komme i top 6, og I skal udvikle spillere, og der skal laves en rigtig, rigtig mange ting på træningsbanen. Og noget af det, man selv jo spiller ved, de spiller godt om søndagen. Man får point ved, de spiller godt om søndagen. Så hvor meget fylder spillestilsudviklingen i sådan en almindelig optagsuge til en Superliga-kamp, og hvor meget fylder det kampforberedende? Altså det her med, at man forbereder sig på, hvad modstanderen vil, hvordan man skal stå uden bold. Altså når jeg ser en del træninger, der bruger I jo alligevel noget af træningen på at positionere sig i forhold til, hvad I forventer, modstanderen kommer med. Jeg synes, at det er en ekstrem symbios. Det er små detaljer. Jeg synes, absolut så ser vi på motstånden og kan anpassa mig. Jeg synes, vi arbetar mest med spillestil än vad vi gör. Och sen kan det vara, hvis vi vet att motståndaren pressar med 3 spelare när vi har målspark istället för 2 i starten, så är det klart att då blir det en positionering för oss. Men det är också, våran spillestil är att vi vill ju starta. Sen kan det vara en andra, vi vill visa spelarna
vilka valg de kan träffa när de får bollen och att positionerna är rätta från starten. Så att, jag syns att så det, det går samman hela tiden. Det finns så mycket att den, idag är det kontaktisk förberedelse och imorgon så är det spillestil. Utan det, det är, hver dag är samma. Så, så det du siger egentlig er, at I bruger, at I har de her modstandere til at blive endnu dygtigere, så det I gerne vil. Det, det er sådan set det, du siger. Til, at, at, at I bruger faktisk, at I skal møde de her modstandere til at blive endnu dygtigere til det, I gerne vil. Altså sådan, I bruger det kampforberedende til at dygtiggøre jeres spillere i, inden for spillestilen, inden for det koncept, I arbejder med. Ja, det er... Hvad siger du, Frank? Det synes jeg. Ja, det er jo svært at gøre andet, fordi at... vi kan jo ikke dygtiggøre os i noget, som vi ikke kommer til at skulle møde i kampen. Altså, hvis du kan følge mig, at det kan godt være, at vi bestemmer, at når vi vil, i den her uge, der er det vigtigt for os, at vi bliver dygtigere til at lægge et pres på modstanderen tæt på deres mål. Men hvis vi møder nogen, som ikke vil spille ud fra målspark eksempelvis, men som gerne vil spille mere direkte, så giver det ikke mening at prøve at dygtiggøre os i det. Så på den måde er det, som Andreas siger, det er en symbiose, og det er også... Altså, vi kan godt prøve at sætte nogle procenter på, eller sige, jamen, det er når den dag, sådan og sådan. Men det er også bare meget noget, som sker sådan organisk undervejs, og også som kampene forløber. Mm. Så nogle gange kan vi have en idé om, at det her, det bliver vi virkelig udfordret på søndag, og så viser det sig, at det havde vi fuldstændig styr på, men noget af det, som vi tænkte, at vi ville lykkes med, det var det, vi havde problemer i. Så kampene og modstanderne er jo vores, lærere, på den måde er jo vores hjælpere til at blive dygtigere. Og derfor må det ske i et samspil. Så hvilken periode, altså den her periode her, er den så svær at komme igennem sådan en opstartsperiode, fordi der mangler det der ekstra kick i forhold til præstationen, også ved spillerne, altså motivationen i forhold til at give det der ekstra der, som kommer, når det er en kamp, der betyder noget? Altså, sådan som jeg oplever det, så er kampene netop, i høj grad preseason, en rettesnor for, hvor er vi på vej hen, og hvordan ser det ud, og hvordan forløber det med den udvikling, vi tænker, vores spil er ved at tage, eller spillerne er ved at tage sammen. Så på den måde kan man sige, at rettesnoren i forhold til at spille kampen er måske endnu vigtigere nu, fordi nu har vi tid til at få de her svar og virkelig bruge dem konstruktivt, end når sæsonen kører. Ja. Sen också, jag tänker att absolut, det är motivation att spela de fem kamperna som kommer. Men det finns också motivation i att konkurrera för att få en plats på det hållet. Och sen nummer ett så finns det en motivation i att gå ner och träna fotboll. För man syns fotboll är fett. Så, annars så kommer vilket arbetet. Den finns ju där hela tiden. Mm. Ja. Det her med, nu var vi inde på spillertruppen før, at spillere kan være med til også at påvirke, hvordan I vil spille, hvem I har til rådighed. Nu så vi jo et transfervindue i sommer, hvor der røg 10-12 stykker ud og 10-12 stykker ind. Altså, hvor afgørende er det med kontinuitet i spillertruppen, for at netop kunne sikre den her udvikling og kendskab til spillestilen og de ting, man gerne vil. Altså, det må jo være et setback for en træner, hver gang, at der er en spiller, der forlader klubben, så skal man starte forfra med en ny, der skal lære det, som ham, der gik, vidste i forvejen. Det kommer an på, hvor godt scouting foregår. Præcis. Okay. Fordi hvis du kan jo godt have en spiller, som har været her i 8 år, det var et tilfældigt tal, og så kommer der en ny spiller ind, som egentlig løser den opgave bedre, fordi at han bare er virkelig, virkelig godt scoutet, eller at han i de fleste tilfælde har et potentiale til hurtigt at løse den bedre. Og det er jo det, den gode scouting handler om. Det handler jo om at se et potentiale til at kunne spille godt i vores spillestil. Så sådan er det ikke nødvendigvis. Og det er jo også vores opgave at gøre OB til en god sælgende klub. Så vi skal jo også tage det som et skulderklap, når spillerne bliver for gode til at spille på vores hold. Så har vi jo gjort et eller andet rigtigt, enten på træningsbanen eller ude, når vi spiller kampene. Så det kommer helt an på, hvem der er, der kommer ind, og er det en potentiale spiller, som først skal være bedre end ham, der har forladt os om 4 år, hvis der er nogen, der har forladt os, eller er det en, der skal komme ind og præstere fra day one, fordi der findes jo andre, der spiller i stil med os, så der findes jo spillere derude, som passer rigtig godt ind til OB, så er det ikke nødvendigvis et setback på den måde. Og jeg synes altid, hvis en spiller forlader klubben, fordi han ikke har et kontrakt, så antingen er det bevidst fra klubben, at man vælger det sammen med spillen, eller som man vet att det är lång tid att det finns en risiko att han förlater klubben.
eller så har vi sålt spelarna och då är det vi som väljer det. Så att vid alla tillfällen så syns det att vi alltid har möjlighet att se till att den spelaren som kommer in istället är bättre. Mm. Så alla spelare som kommer nya till OB, ambitionen är alltid att de ska vara bättre än de som icke är där mer. Det är det som bygger scouten. Scouten ska hela tiden lägga på. Sen kan det vara olika kategorier av spelare. Det kan vara så att vi ser som nu är som är i Japan så måste är det så att någon gång kan man välja att ta tre nya spelare istället. På andra positioner istället för precis där. Eller så tar man en som fyller den funktionen så är han precis en 10 som missar så kan spela 9 någon gång. Så det finns ju många möjligheter att fylla en position när någon icke är i klubben med. Thomas, har du et... Lige når vi er ved Isam, hvor meget, fordi, hvor meget betyder han, eller har han betydet for den måde, I har grebet det offensive spil an? Nu nævnte du det her med, at han ikke var så glad for at presse på nær, når det var mod Danmark. Men hvordan med det offensive spil, altså ham som spilkreatør, altså hvor meget fylder han, og hvad er det egentlig, I tænker at gøre nu? Altså er 10-rollen, bliver den en anden i OB, fordi der er nogle andre spillere, der skal ind og varetage den, eller hvad er jeres tanker lige nu, når I står her i starten af januar, og I endnu ikke ved, hvad det er, Bjørn og Adrian finder til jer? Ja, Isam har jo ikke spillet 10'er hele tiden, han har spillet 9'er ja. Også. Og han har dessutom spillet kant någon gang, når vi synes, at vi vil ha Frö som 10'er. Mm. Så att Frö er jo den, som har været mest naturligt at spille, og Frö er stadigvæk i klubben, så att det er en god mulighed, synes jeg. Men det der med nierrollen, du nævnte, vi havde et interview med dig tidligere, eller tilbage i december, hvor du nævnte det her med, at der måske mangler en nier. Er det så egentlig mere det, som I tænker, at truppen mangler, at man på tierpositionen er dækket ind med Frø? Jeg tænker, at to spillere på hver position er godt at have. Så kan man se, om det er Franco, eller om det er Agon, eller om det er någon annan som er tien, precis der vi er nu, men... Så kan det vara. Jag tänker mer på Isam som att det är hans egenskaper som vi någon gång i någon kamp syns jag att han får hålla fast bollen. Om man tar sista 5 minuter i en kamp när du är förare så är han ju bäst i hela Superligan. Mm. Så där är det bara och det har vi inte längre med ham. Det vet vi inte om det kommer in någon ny spelare som har den egenskapen som är tänkt att vara startelva, men någonting sån han som taget någon gång när han får hela världen emot sig, domare, motståndare, publiken och sånt, så kan han växa, så kan han kan få hållet att växa för att det är hårt för hållet. Om man ser på de positiva sidorna. Sen har han också har det varit svårt att få han med, för han är frustrerad över att spelet som i starten när spelet inte fungerar perfekt, så har det varit svårt att få honom med också i ett perfekt flow. Så det finns fördelar och nackdelar med att han inte är här. Så är det alltid. Just de fördelarna ska vi vara lite pass på. Han har också en ålder och en erfarenhet som gör att han... Jag vet att motståndaren syns att det är fett att han inte är. Alla motståndare tänker, ja men gott, nu är han väck. Det är nummer ett. För vi ser att han skapar en god del målchanser åt oss. För mig är det viktigaste är det tron. Det som vi har, det är tron på det ena hållet. Det finns en tro kopplat till från motståndare och från världen och från oss själva på att Isam är en del av hållet. Det finns en tro. Men det kan också gå på 10 minuter när vi spelar första kampen och han inte är med och någon annan spelar i den positionen eller istället för han på benen och vi gör det verkligen gott och så tänker man inte mer på Issa. Mm. Så det är super att han är i Asien och spelar, men vi har det gott. Mm. Så det är också sånt. Och hvis det inte går gott i 3 kamper så ska alla snacka om Issa i 3 kamper. Det är sånt. Det är sånt det kommer vara. Ja, så är dynamiken. Ja. Ja, så kan man tycka att det är KD eller icke, men vi får se. Jag hoppas att det är det första som jag sa. Frank, nu tager jeg også lige, du var selv ude i et tidsspring her tidligere i aften med at tale om din fortid i Nordsjælland. Du har også en fortid på en anden podcast, Mediano, hvor du engang var inde og kloge dig. Og det hører jeg stadig en gang imellem til, det her Mediano, som jo også prøver at analysere Superligaen og tale om kampene. Og der taler de jo, der synes jeg, de begynder at tale om OB som et omstillingshold. Måske i kraft af, at I netop har fået en stærk defensiv base, og I har de her hurtige spillere, IMNT og Charlie og nogle af de andre her. Er OB et omstillingshold? Eller er det for en simpel markat at sætte på jer? Altså, jeg tror Andreas og jeg er ret afslappet med, hvad du vælger at kalde os, eller hvad andre vælger at kalde os. Bare vi vinder nogle fodboldkampe. Men hvad skal dem i salen, der jo er jeres ambassadører, ja, kalde jer?
Jamen, de skal kalde os OB, og så skal de være stolte af det. Men det, vi gerne vil, det er jo ikke nødvendigvis kun at være gode til omstillinger. Mm. Som jeg berørte tidligere, og Isams rolle og det her, så vil vi gerne kunne gå op og styre kampene noget mere, få dem hurtigere over på vores præmisser. Og der er det at være, også at kunne presse tidligt, og presse modstanderne i deres eget opbygningsspil tidligt. Der er det en del af det, som vi også ligger i klubbens strategi, og den følger Andreas og jeg så godt, vi overhovedet kan. Men det bliver ikke på bekostning af at gøre det, som også kan vinde os mange fodboldkampe. Så når vi har et hold med Isam, og vi har en Jan Kube på den ene side, og Charlie på den anden side, eller hvordan det nu ser ud, og at Isam har sindssygt mange gode ting, som han bidrager enormt meget med, som gav kæmpe stor værdi, så skal vi jo ikke tage den ene ting, som han er lidt udfordret på, og så bare insistere på, at det skal han, kunne gøre. Så jeg håber, at dem, der sidder i salen, og dem, der helt sikkert lytter med, skal kende OB på en større ting, noget mere solid end bare en enkelt fase af spillet. Eller ej, det ville jo være, ærgerligt, hvis det var for fattigt at sige, at vi er kun et omstillingshold. Vi skal kunne mestre mange ting, fordi vi skal op og spille med i toppen af dansk fodbold. Og der er det ikke nok kun at være god til en fase af spillet, og så sige, det er det her, det er det eneste, vi vil være god til. Vi skal tage en masse fravalg i vores spillestil, og dermed også have nogle ting, som vi bliver gode til, men vi må ikke blive så ensidigt, at vi kun kan score mål efter omstillinger, for eksempel. Ser vi till antalet mål som har skårat på omställningen från en till inlägg eller till kombinationsspel centralt eller till standard, så är vilket omställningshåll. Då ska det vara tydligt att vi har många mål på omställningen. Sådana Ricke. Ser vi hur många omställningar vi har och målchanser vi har i förhållande till andra håll, ja, så är vi måske i toppen. Då kan vi nog vara tätare på. Men vi kan stilla, hvis alla, ingen har skadat, så kan vi stilla den hårdigaste, den hårdigaste frontfyren i hela Superligan. Men ja, det kan vi se väl. Men Sabi, Jankuba och Charlie, de har fin fart. Och så kan vi väl ha en 10 som också har fin fart. Men Frö är verkligen hårig också. Tar vi de fyra som... Det var de som startade sista mot Lyngby, ja? I testkampen. Ja. Och den testkampen hade vi den... Visst, den hade varit i Superligan. Det har jag sagt tidigare, tror jag. Men visst, den kampen hade varit i Superligan, så har det varit Superligans andra... bästa i förhållande till sprintmeter, alltså till hur starkt det gick. Så att det kan vi göra, och varje gång som Jankuba får bollen så ser det ut som en omställning. För han tar bollen och så startar han löpa. Och hvis du inte har den farten och du vänder till mig, så blir det ingen omställning. Så att det är klart att ja, spelarna, det blir sån, men det syns ju också, för att någon gång kan omställningen vara att vi får bollen, så tar vi den för meter upp. Och så etablerar vi spelet, och så vänder vi tillbaka och så startar vi ett etablerat spel. Det kan också vara en god omställning. Men fart är i alla fall ett våpen I har, och måske en konkurrensparameter i förhållande till de övriga klubbar. Ja. Vi har lige fået melding om, at der er 5 minutter tilbage, Thomas. Ja. Så nu skal du fyre den af med de sidste. Med de sidste to spørgsmål, du. Jeg skal vælge to spørgsmål. Jamen det, så tror jeg, vi går lidt til noget andet end det, der ellers måske næsten handler om spillestil. Det tror jeg også, at publikum er interesseret i det her med... I går ind til de her meget, meget, meget vigtige 5 kampe, som jo er vigtige, fordi det er en del af det her med strategien, og der er et pres, og I ligger jo i en fin position, og kampprogrammet ser vel egentlig også okay ud. Hvordan forbereder I, hvad er det egentlig de centrale ting, I forbereder jer på lige nu her i forhold til de kampe, der kommer her om små 5 uger, 6 ugers tid? Hvad er de vigtigste temaer på bordet? Cheftræner peger på mig, kan jeg sige. Jamen, altså, helt grundlæggende så har vi jo været i gang en uges tid nu, eller sådan noget. Og der er altid noget med, at vi skal finde tilbage til vores base, og til det, som ligesom er noget af de ufravigelige ting i vores spillestil, og starte dem op og se, hvor står vi. Så har vi valgt i år at have et stort offensiv fokus her i starten. Vi vil gerne kunne skabe flere chancer i det etablerede spil, når modstanderne har etableret deres forsvarsspil, og når vi har lidt flere spillere, vi skal spille igennem, og vi vil gerne kunne skabe flere store chancer. Mm. Det har vores helt store fokus lige nu. Så ser vi, hvor langt vi når med det,
hvor hurtigt vi flytter det. Vi ved, at på et tidspunkt, så skal vi arbejde endnu mere og tydeligere i dybden med det defensive, end det vi gør lige nu. Men vi starter med det offensive, og prøver at se, hvor vi er, og hvor vi kan flytte det hen, og hvordan spillerne ligesom reagerer på nogle af de ting, vi prøver at dreje på. Og så skal vi jo til sidst også have samlet en helhed, hvor vi ikke bare kun kan fokusere på offensiv, eller kun kan fokusere på defensiv. Og sådan er det heller ikke nu, men der er noget, der fylder mere end andet, og lige nu der fylder det offensive mest. Og det er det etablerede offensive spil, de faser af spillet, hvor modstanderne har mange bag bolden. Det er det, som har det primære fokus lige nu. Mm. Mm. Så min påstand vil så være, at når I er tre trænere, fire trænere, fem trænere, så giver det også en mulighed for at have flere fokus, eller ja, fokus på forskellige ting fra hver træner i løbet af sådan en træning. Nu så jeg træningen i går søndag formiddag, hvor du hele tiden råber til Tobias Slotze, at han skal holde linjen. Mm. Og der har du jo definitivt fokus på ham, selvom både Søren og Alm har et for offensivt fokus på de resterende del. Mm. Så det giver vel også en ting, det her med, hvorfor det er smart at være flere trænere. Ja, det är också den när vi tränar det offensiva, så det är ju inte meningen att träna ett offensivt mot ett slöjt defensivt försvar. Ju bättre vi försvarar oss mot vår egen offensiv i träning, desto mer möjligheter har vi att få nå en hög nivå. Så att det går ju, sen kan fokuset och bilderna vi visar spelarna kan vara på det offensiva företräng och så vidare. Men ja, det är otroligt viktigt att Frank får möjligheten i de delarna att få minuter med backfyren, och vi kan justera det, för att det ger oss, vi kan inte kunna fokusera i träning på det offensiva, då mister vi 50% av det som vi ska lave. Och så slutar jag lige med ett spørgsmål till dig, Andreas, i forhold till det här med antal tränare och så vidare. Du har nämnt det ett par gånger både i vores podcast och också i aften, det här med att du har faktiskt du har ikke taget OB-jobbet, hvis du har vidst att du skulle operera med tre forskellige assistentkonstellationer i dit första halvandet år. Ikke optimalt, nej. Nej, ikke optimalt. Men det er godt nu. Hvor stor betydning har det, at I med al sandsynlighed kan holde fast i det i et helt år nu? Jeg tror, at det er väldigt vigtigt. Det gør også, at vi, hvis vi ønsker, så kan vi ta. Nu har vi 50% extra med en analysdel in i tränarteamet, och det kan vi kunna lave hvis vi andra är på plats och arbetar. Hvis vi ska bli flera och arbeta inom flera områden, så ska vi ha en kontinuitet i tränarteamet. Men sen är det så, man vet hur marknaden, i Henrik Hansens fall så var det ett intresse att bli cheftränare i Superligan, och så plötsligt tog han den möjligheten, och det, sånt kan alltid ske. Men i grunden så är det, hoppas att vi får mer tid till att arbeta de vi är, för att då blir vi god, och då kommer spelarna också föla att de har möjligheter att utvecklas. Okej. Okay. Det var lige knappt 3 kvarter, så vi må hellere lukke af her, inden vi når på den anden side af det her døgn her. Jeg tror ikke, vi bliver bedre, om vi fortsætter. Folk skal hjem i seng. Andreas og Frank, tak fordi I kom og snakkede med os til podcasten også. Thomas, også tak til dig. Og tak til jer, der kiggede på og lyttede med her. Ha' en god aften. Tak. Du har lyttet til en podcast fra Stemmer fra Ådalen, det originale medie om OB. Udsendelsen var bragt i samarbejde med Albani og Nordfyns Bank. Det er noget, man drikker.